Barter i sandaler, Grenå Sandstrand, 22. juli 2016. Jeg står her i forsøg på at give en retvisende karakteristik af den her strand ud fra nogle faste kriterier, baseret på, eller med udgangspunkt i det her strandkortet Djursland, som viser 20 strande på den her halvø nord for Aarhus. Det man umiddelbart kan sige objektivt, det er, at Grenå Sandstrand er topstranden blandt de 20 strande anført i strandkortet. Hvorfor så det? Jeg står ude på første ravle, og mellem første ravle og land er der en 10 meter, hvor der ikke er mere end en 60 cm dybt. Og det vil sige, at det gør den børnevenlig. Hvis jeg tager ud mod anden ravle, jamen, så er der omkring 61-81 meter vand, igen 10 meter ude, som gør den svømmeegnet tæt på land. Samtidig er det en fin, ren sandstrand. Så svømmeegnethed gør den top, plus at vandet er fuldstændig rent. Det er så ikke alene kun svømmeegnethed, det er også sikkerheden i forhold til børn. Altså hvis børnene bader inden for første ravle, jamen, så er det fint sikkert. Til sikkerheden hører også det aspekt, at det er en østvendt strand i læ for den voldsomme vestenvind. Man har ikke de samme strømforhold som på vestkysten, hvor der kan være hestehuller osv. Dermed ikke sagt, at der ikke kan komme voldsomme strømforhold, hvor man skal være forsigtig, hvis vinden er fra øst. Men det er ikke så tit som ved Vesterhavet. Det her er mere beskyttet vand. Nummer 2 hovedårsag til, at det her det er en topstrand, det er det, jeg går på nu. En lang, fin, hvid, bred sandstrand, hvor der er masser af plads til folk. Klokken er 9:30 om morgenen her. Badegæsterne er ikke kommet ned fra sommerhusene og campingpladserne. Men de kommer. Men den er alligevel så tilpas stor, den her strand, at der aldrig bliver virkelig crowded. Det bliver ikke en frimærkestrand, hvor folk klodser op af hinanden. Men alligevel så mange mennesker, at man også kan hygge sig lidt med det sociale aspekt, der ligger i det. Efter eget valg, hvis man bader tæt på Grenå by, som ligger bag ved mig, jamen så er der måske lidt flere mennesker, end hvis man kører ud af Katholm Strandvej langs med stranden, hvor der så vil være lidt færre mennesker. Men altså en rigtig fin, bred sandstrand, hvor der er perfekte steder at ligge og tage sol. Det er en anden grund til, at den her strand er i top. Nu er jeg så på vej fra den hvide sandstrand op i klitterne. Og klitterne, det er så et andet aspekt, der gør det her til en super strand. Skal vi sige, det er lidt blæsende og koldt på stranden, jamen så er det let at finde sig en gryde heroppe, hvor man kan lægge tæppe ud og ligge og slikke sol og have det rart, selvom det er lige på den kolde side. Og det er med til at forlænge sæsonen, sammen med, at det er en østvendt strand, der ikke er eksponeret for den hyppige vestenvind. Der er sådan en lang, bred klitrække her, op mod lidt trappevoksning. Og det gør altså, at man har forlænget badedag her. Man altid kunne trække op i klitterne og komme i læ og finde en lun plet, selvom det skulle være på den kolde side, den badedag, man har valgt. Man kan se, at det ikke trampet ned eller noget, og det siger lidt om, at den ikke er overcrowded, den her strand. Det er et andet godt argument for Grenå Strand, at der er sådan et klitbagland her. Det der så også ligger, som vi skal se på i det næste klip, det er noget med adgangsforholdene. Men det venter med at snakke om indtil lige om lidt. Nu er jeg næsten kommet ud af lyngområdet, og så er der kun en kort, 50 meter tur op til selve Katholm Strandvej, hvor man kan parkere. Det betyder lidt, måske især for børnefamilier. Jeg husker tydeligt som barn det der med at skulle være med til at slæbe en badering eller et eller andet ned til en lang strand, der lå langt væk fra der, hvor man kunne parkere bilerne. Og her er det altså tæt på, selvom bilerne er puttet af vejen, og der ikke er noget fra trafikken, der generer, når man er nede på stranden. Hvad er der? 150 meter eller sådan noget. Det er et andet plus ved Grenå Sandstrand.
og fornuftige parkeringsforhold. Der er parkeringspladser ind imellem, og så den her parallelvej, Katholm Strandvej. Hvis man så ligesom går lidt længere ud, jamen så er det større bagland. Og det større bagland, det er Grenå by, der om sommeren er en turistby, som, hvad skal man sige, jeg er måske svært ved at være objektiv, fordi jeg selv er gået i skole i den by og kan lide den som udgangspunkt. Den er ikke prætentiøs. De handlende, de forsøger meget at lægge sommerhussalget sammenfaldende med, at de norske turister kommer her sådan sidst på industriferien. Og jamen altså, der er ikke nogle store, flotte bindingsværks historiske bygninger, som ligesom er attraktioner, men altså atmosfæren er uformel og rar, synes jeg, og jeg synes, man møder mange folk, der egentlig bare hygger sig med sådan en provinsby, der har et gymnasium og noget uddannelse og sådan, men ikke et eller andet, der trækker folk til i hovedtal. Der er plads nok, altså. Byen har den udfordring, at det er en meget langstrakt by. Der er dels en havneby med lystbådehavn, og så er der et centrum en 2-3 kilometer længere op, som er der, hvor de fleste af butikkerne og caféerne ligger. Og altså, det er lige langt nok at vade nede fra havnen og op, så enten er man det ene sted eller det andet sted, så man er bilturister, det er ikke noget problem. For løssejlerne, der kan de tage nogle af de busser, der går, men jeg tror, mange byplanlæggere i dag vil have ønsket, at Grenå udelukkende lå nede ved vandet. Men det er sådan en by, der strækker sig langs Grenå, som i øvrigt er en fin havreå. Og så afslutningsvis vil jeg sige, at der er et fint sommerhus bagland med sommerhus af en fornuftig standard, og der er også en masse gode campingpladser. Så min gamle by, Grenå, jeg vil sige, det er ikke det værste sted at tage på ferie. Det er jo mest supplerer med, at man snorkeldyk, så er der masser af skorper og tunger og andre fladfisk sletvarer lige uden for svømmeafstand på 2 meter. Jeg har lavet, jeg tror det er 3 undervandsvideoer fra området, og hver eneste gang har jeg masser af fisk i søen på undervandskamera. Så hvis man vil have til aftensmaden og har en snorkel og nogle svømmefødder og meget sikker som svømmer, så kan man snilt smutte ud og plukke den op med fingrene. Det er simpelthen skide meget. Slut fra den her Grenå Sandstrand midt på Djursland. Eller ikke slut, jeg har lige lyst til at sige, at stranden ligger også meget centralt på Djursland, så hvis man tager ferie med sommerhus i Æbeltoft eller sådan et sted, så er der altså ikke andet end 20-25 km op. Så er man på Djurslands topstrand, som i øvrigt også er blevet kåret som en af landets 3 bedste strande overhovedet. Jeg mener, det var i 2005 eller 2006, så det er et rigtigt aktiv for byen, og et aktiv for de folk, der gerne vil ud og bade.